Så blev den første popquiz på Seminole afholdt med stor succes. Der er quiz igen om 14 dage, den 3. juni, og vi kan allerede løfte sløret op, hvad hovedpræmien er. En billet til Smukfest om lørdagen, en lørdagsbillet, altså til Smukfest, hvor der kommer masser af dejlige navne. Så mød op den 3. til quiz 21.30, og vi åbner allerede dørene kl. 18.